hedder Lisbeth. Jeg kunne godt tænke mig at arbejde for din virksomhed. I mig får din virksomhed en arbejdsom og effektiv generalist, som har en bred erfaring i erhvervslivet. Jeg er nyuddannet multimediedesigner og flere års erfaring med salg, marketing og service. Jeg er en modig person, god til at lære nyt og glad for kreative arbejdsopgaver. Hej, her er jeg så. Og det hele skal jo ikke dreje sig om arbejde og faglige kvalifikationer, men også lidt om, hvem jeg er som person. Først og fremmest så er jeg mor, og jeg kan godt lide at udtrykke mig kreativt, enten ved at tegne, male eller ved at fotografere. Jeg har rejst rigtig meget i mit liv, som har fået mig til at se en hel del andre aspekter af tilværelsen. Det har gjort mig modig og moden. I mig der vil I få en effektiv person, som aldrig er bange for at lære nyt. Og jeg håber, at du vil kontakte mig for at lære mig lidt bedre at kende.